For 20. i byen, så kommer hjælpen, som fly. Invest money. Lige om lidt kan du se det amerikanske drama. Der er altså noget galt, fordi det skulle være to. Skal der være to? Største forsikringsselskaber overvejer efter lørdagens... ...sender til dig eller på klasselotteriet.dk. Du kan også vinde en drømmerejse til 50.000 kroner. Spillet med den største millionchance. Klasselotteriet.dk. Vi sagde ikke Madonna. Vi sagde Fjordonna. Goddag. Det er dødeligt, så hvor det? Jeg ved ikke, at man bliver udødelig, fordi man handler med sæbe og guldskrubber. Og når... Kom i skole. Tango, have you always been alone? Det betyder ikke noget. Det passer mig fint. Den kører en halv time hver time ude for at låse stikfrakken. Så det er okay? Er det fedt? Varmest har det dog været i København og Nordsjælland, som havde en middeltemperatur på 17,2 grader, mens vi i Nordjylland har måttet nøjes med 16,5 grader i middeltemperaturen. Er det ordentligt? Ingen, du behøver ikke komme for tæt på. Jo, hold nu op! Og svaret på spørgsmål om måske ny. Det har været en ganske blodig weekend på de danske veje. Forløbig har... Stop ham, Tim! Skills as a surveillance operative for Lashkar-e-Taiba. He changed his name from Daud Gilani to David Headley so that he Fuldt!